Ja, så er man jo ude og gå tur med søde Emil i Folehaven. Du skal lige have hovedet op, Emil, så vi begge to kommer ind, ikke? Du kan lige kigge og smile en gang. Men du er jo alle vejen. Sådan der. Kom. Jamen. Sådan der, så er vi der. Jeg vil nok have det lidt ned her. Se. Det er sgu ikke så godt det her, Emil, hva'? Der er ikke meget linselus over dig. Nej. Skal der hele hovedet ind i den nu? Ja, det er fint. Tryk du bare på den her. Så fik du lige ødelagt det, ikke? Ja, så fik du lige ødelagt det. Lad os se, om vi kan finde ud af det her. Jeg tror, vi skal stoppe den nu, tror du ikke?